Der var få, men feststemte tilskuere på Langelinie i weekenden. De var mødt op for at se den lille havfrues forvandling. Jeg glæder mig rigtig meget, og jeg håber, det bliver rigtig godt. Det, der skal ske i dag, det er, at vi klæder den lille havfrue i grønt for at fejre St. Patrick's Day den 17. marts. Det er led i en global kampagne, hvor vi sætter grønt spotlight på en helt lang række ikoniske bygninger rundt omkring i verden. For at fejre den irske nationaldag, St. Patrick's Day, sætter man over hele verden grønt lys på berømte bygninger som Empire State Building og Sydney Opera House. Og nu er turen kommet til vores egen berømthed, den lille havfrue. Som en irsk person bosiddende her i Danmark, er det spændende at se den lille havfrue blive grøn, sammen med så mange andre landemarker rundt om i verden. Mens teknikerne skynder sig med de sidste forberedelser, venter folk spændt. Håber ikke vejret ødelægger det, men det skal nok blive sjovt. 3, 2, 1! Og sådan gik det til, at den lille danske havfrue kom i selskab med de store udlandske bygninger.